Hope leverer intelligente løsninger til fremtidens bygninger, som giver værdi for dig, miljøet og bundlinjen. Med Hope som din samarbejdspartner får du kompetent rådgivning og markedsførende produkter inden for vandfrie urinaler, håndtørre, grønne certificerede rengøringsprodukter, de mest energi- og miljøvenlige produkter inden for deres kategori. Vi er gået over til lufthåndtørre frem for papir, fordi vi bruger alt for meget papir her. Både hvad angår vores afskyldning igennem rørene, og økonomisk kan det bedre svare sig at bruge håndtørre end alt det papir, vi brugte før i tiden. Vi havde en del problemer, da vi havde nogle af de første årgange af vandfri urinaler, og det havde vi en del lugtgener ud af. Så vi besluttede at lave en prøveopstilling på 4 urinaler. Og vores erfaring nu er, at problemerne er løst fuldstændig, og efter en måneds indkøring her har vi ikke anden positive ting at sige om det. Altså, der er ingen lugtgener tilbage. Medarbejdere og ledelsen på stedet er meget godt tilfredse med det. Jamen, forventningen er, at vi får bedre miljø på vores toiletter, end der var før i tiden. De kommer til aftalerne, og de priser, de giver os, holder hele vejen. Vi har lige bestilt 4 yderligere urinaler hos dem. Hope har solid erfaring med store som små projekter inden for nybyggeri, renovering og facility management, og samarbejder med en lang række erfarne elmontører og VVS'ere. Det sikrer dig professionel rådgivning, effektiv service og fremtidssikrede løsninger. Hope. Grønne løsninger med værdi på bundlinjen.